That's it. Hey, there's there. Yeah, yeah. It's there. It's there. How you doing? Yeah. Shh, shh, shh. Let's go get a little bit of that. Nu er den slikker. Den siger, måske hej, Isabella. Kom, little girl. Du er smuk. Den vil have den til dig. Oh, oh. Den var den. Jeg blev faktisk lidt sur. Det var fordi, vi prøvede at gå ind alle sammen. De skulle op og se, hvordan de bor derinde. Så kom han op og så da vi gik ud, så var der ikke noget. Nå, okay. Så det var åbenbart hans territorie deroppe, at han passede på flokken. Det kan være. Og hvor er hendes skyld henne? Ja, hun går helt over selv. Out of the snow. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Ja. Oh ja. Ja. Oh ja. Yeah.